Når vi skal lave A-skips, så er det egentlig praktisk talt bare at lave høje knæ igen. Det er bare med en rytme på. Det der er vigtigt, det er selvfølgelig, at vi har de her 90 grader her, 90 grader her, og prøver at presse tæerne opad, så vi også har 90 grader i foden. Det der er rigtig vigtigt, det er, at vi også har et fokus på, at når vi er heroppe, det er at komme op i de rigtige positioner her. Og så det andet, det er, at når vi sætter foden ned, så vil vi sætte foden under tyngdepunktet. Fordi hvis vi sætter foden foran os selv, så skubber vi os selv bagud. Og det er sjældent en fordel, når man gerne vil fremad. Så, i A-skippet, der vil vi rigtig gerne prøve at sætte en rytme på, hvor vi gør sådan her.